Hej, jeg hedder Hanne Kirkegaard, og jeg har valgt at stille op som kreds næstformand i Dansk Sygeplejeråd. Og vi er godt i gang med valgkampen nu, og du kan stemme inde på Dansk Sygeplejeråds hjemmeside. Jeg håber selvfølgelig på, at du går ind og stemmer, og jeg håber selvfølgelig på, at du stemmer på mig. Jeg har i den her video valgt at vil sige en lille smule om, hvorfor det er, jeg stiller op som kreds næstforperson i Kreds Syddanmark. Jeg stiller op, fordi at jeg gerne vil være med til at gøre Dansk Sygeplejeråd endnu bedre. Jeg har gennem mit arbejde som fællestillidsrepræsentant de sidste 3,5 år arbejdet rigtig meget med samarbejde og med, hvordan vi lykkes derude i en hverdag. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig at være med til at føre jeres stemme derude ind og op, både i vores KV og i vores hovedbestyrelse. Jeg kunne godt tænke mig at være med til at øge medlemsindflydelsen. Det er jo floskler, det er pæne ord og alt muligt, men jeg ønsker at være lyttende, jeg ønsker at være inddragende, og jeg kunne godt tænke mig, at vi kiggede på vores arbejdsmiljø, og at vi havde nogle arbejdspladser, som vi kunne være stolte af, og som vi kunne holde til at gå på arbejde på. Jeg ved godt, at rigtig mange steder bliver der gjort rigtig meget for vores arbejdsmiljø. Der er også nogle steder, det halter, og derfor så er det vigtigt, at vi gør det. Vi oplever jo rigtig mange nye reformer, der kommer ud til os, og derfor så tænker jeg, at noget af det, vi skal have fokus på, er, hvordan vi står stærkest i de her reformer. Hvordan vi får en aktiv stemme, og hvordan vi bliver lyttet til. Vi skal kigge på, hvordan overgangen bliver, når nu noget af det, der har været vant til at være i kommunen, skal ind og være en del af regionen. Hvordan psykiatrien kommer til at blive en del af somatikken. Sådan så der ikke er nogen, der bliver glemt eller kørt over i den her proces. Vi skal i den kommende tid stå stærkt sammen. Det er noget af det, vi har tradition for at gøre i Dansk Sygeplejeråd. Vi står stærkt sammen, men vi har det er endnu vigtigere for os at stå stærkere sammen nu, hvor reformerne slår sammen om os, og hvor vi skal tænke sygeplejen på en ny måde. Det vil jeg gerne være med til at gøre muligt. Ligeledes så har vi rigtig mange studerende derude. Vi har mange studerende, som måske ikke engang er klar over, at selvom de betaler deres månedlige kontingent til Dansk Sygeplejeråd, til SLS, så kan de faktisk også stemme ved det her valg. Så I har lige så stor en stemme som vi andre. Så husk at sige det til jeres studerende. Husk at informere dem om, at de faktisk også kan stemme. Jeg vil gerne være med til at gøre, at man som medlem af Dansk Sygeplejeråd ved, hvorfor man er medlem. Hvorfor det er, at man ikke kan lade være at være medlem af Dansk Sygeplejeråd. For jeg synes, at det er enormt vigtigt, at vi i vores fag står sammen og har et fællesskab, hvor vi både fagligt og kan understøtte hinanden. Hvor at der er nogen, der taler vores sag, når der skal forhandles i de store forhandlingsfællesskaber. For ellers så bliver vi for små, og så mister vi alt det gode, vi har kæmpet for i de sidste mange år. Derfor så er det vigtigt, at vi som sygeplejersker står sammen i et fællesskab i vores fagforening. Jeg synes, det er vigtigt, at når vi betaler så mange penge for at være medlem, at vi så også ved, hvad det er, vi får. Så jeg kunne godt tænke mig at styrke vores TR ude på arbejdspladsen. Jeg kunne godt tænke mig, at vi, som vi har gjort i mange år, men øge fokus på at få kigget på deres vilkår, og hvordan vi gør det bedre for vores TR og vores FTR, som er dem, der er tættest på jer derude, og hvordan vi får det synliggjort, hvad det er, man får ud af sit kontingent, når man er medlem af Dansk Sygeplejeråd. For man får faktisk rigtig meget ud af at være medlem af Dansk Sygeplejeråd. Hvis du er blevet nysgerrig på, hvem jeg er mere, så skal du være velkommen til at finde mig på Facebook, Hanne Kirkegaard, DSR, og du kan også finde mig på Instagram, også Hanne Kirkegaard, DSR. Jeg er også på LinkedIn, hvor jeg hedder Hanne Kirkegaard. Find mig, følg mig,
og se, hvad fremtiden bringer. Jeg håber, du stemmer, om du stemmer på mig, eller om du stemmer på en af de andre rigtig fantastiske kandidater. Det er op til dig, men jeg håber selvfølgelig på din stemme, så jeg kan få lov til at udføre noget af alt de gode idéer, jeg har til, hvad fremtiden i Dansk Cykleråd skal være.